Flemming-stripper! Wow! Jeg kan ikke sige det. Miau. Au. Miau. Sådan her. Det er hammerfedt. Det rager ikke, ja. Små børn! Det rager ikke, ja. Jeg går rundt! Næste gang, så siger jeg knipper. Okay. Så. Ja. Det er hammerfedt. Farvel! Små møgunger! Skal vi gå den vej op, og så tror jeg, vi kommer op til dem? Hvad? Skal vi ikke gå op til dem og så nej, vi går den her vej om. Ej, vi venter til de kommer ud. Og så, eller skal de åbne igen, og så skal vi stå ved vinduet. Det kan kraftigt være sjovt. Jeg vil ikke fortælle os, hvordan din dag har været. Den har været god. Den har Okay. været spændende. Og den har været sjov. Hvad har I lavet i dag? Vi har været i skole. Hvad har I lavet i skolen? Vi har lavet skoleting. Og hvad er de skoleting så? For noget? Det er min patter. Ej.